Om fem år ventes Fyns nye supersygehus, også kaldet nyt OUH, at stå færdigt. Der har været en del debat og kritik i forbindelse med planerne for det nye kæmpe sygehus, og det kan være svært at få et overblik over, hvad man kan forvente af det nye store hospital. Derfor inviterer Region Syddanmark på søndag til åbent hus på byggepladsen, hvor nyt OUH skal ligge. På dagen kan interesserede se og høre, hvad der skal ske undervejs i byggeriet, og hvordan fremtidens sygehus vil være for patienterne. Både regionspolitikere og OUH's direktører står klar til en snak, og for de maskininteresserede bliver det muligt at komme helt tæt på nogle af de enorme maskiner, der allerede nu er i gang på byggepladsen. Velkommen til Sydfyns Puls, Diabloplay.dk.